Det elegante FS10 Dual Flash videokamera er proppet med praktiske funktioner og er lige til at tage med overalt. Canons Dual Flash hukommelsessystem optager mere end 5 timers video i standardopløsning på 8 GB intern flashhukommelse, eller også kan du bare optage direkte på almindelig hukommelseskort. Da flashhukommelse er mindre end andre optagemedier, er FS10 i ægte lommestørrelse og dermed perfekt til at lave film over alt, hvor du kommer frem. Canons Advanced Zoom kombinerer det ægte Canon videoobjektiv med den kraftfulde Digit DV2 processor og leverer op til 45 gange forstørrelse. FS10 har megapixel CCD og er klar til at optage ægte 16:9 i høj opløsning, perfekt til afspilning på moderne widescreen TV. Med mikrofonindgang er der kontrol over lydsporet, da du kan tilslutte en ekstern mikrofon, så lyden kan leve op til de flotte billeder. Optagelse i flashhukommelse er ekstremt strømbesparende, så du kan optage i op til 3 timer på en opladning. FS10 har intelligent lithiumbatteri, som præcist angiver den resterende tid.